Kæft, det er simpelthen så lang tid siden, jeg har vugget, så det er lige før, jeg helt har glemt, hvordan man gør. Hvad så sammen? Velkommen tilbage igen på min kanal. Det er lang tid siden, det sidste var noget, men der har ikke sket noget som helst overhovedet. Så jeg har ikke rigtig filmet så meget, men velkommen tilbage. I dag der er planen simpelthen, at vi skal ind på noget street food inde i Herning, som der er. Og jeg har ikke, som jeg siger, så jeg har ikke lavet en skid i sidste måned. Så der har ikke rigtig været noget film, men nu håber jeg, I vil se det her, trods alt, vi skal ind på til. Og så kom vi ind til Herning, det blev lidt mørkt der, men vi er inde i Herning nu, så håber vi, at vi kan finde noget at spise, for jeg er pisse sulten, jeg har ikke fået noget at spise i dag. Det her, det er rigtig street food. Der er masser af muligheder. Det er ligesom at se i Aalborg og alle mulige andre steder, hvor nu er. Ja, så er vi færdige med at spise frokost, og så skal vi se, hvad vi nu kan lige finde på. Det larmer lidt meget, så det er lidt svært at høre mig, men sådan er det. Nu går vi simpelthen ind i den her lille gyde her. Ja, Bredgade hedder den. Ja. Så er vi simpelthen i Skibild Nøvling, ja. Byen over dem alle, eller noget. Står vi simpelthen ude for en Blå Kors genbrug her i Skibild Nøvling her. Og nu sker der noget vanvittigt, nu kommer der et tog. Hvis du vil komme tæt på det. Jeg kan også se den faktisk med det blåt øje nu. Vi prøver at finde et eller andet lige heroppe i mellemtøjen. Det er lidt svært at få zoomet ind, men deroppe, der skulle der ligge et eller andet. Jeg har bare det svært ved at tro, det er den. Kan jo også være, den er hernede i. Hvad med? Når jeg lige stikker hånden hernede, så kan det være, den er dernede. Nej, ja, det ved man aldrig. Goddag, hvad med dig, du? Smager det godt? Ja, det er jo godt. Det er jo så godt. Ja, det er jo godt. Så her om bag ved mig lige der, Skibild Nøvling Idrætscenter. Kendt sted her i Skibild Nøvling, men og friskolen Ågården også. Der har vi stedet. Og friskolen Åsgård. Eller Asgård, ja. Den her, den er simpelthen 100 år gammel, den kirke her. Sådan cirka, ikke også? Den er fra 1919. Og den, vi er i 2019 nu. Så nu må vi lige se, om der er åbent ind i den flotte kirke her. Det kan godt være, at der ikke er åbent ind i kirken, men der er der lige det her rum her. Det ser faktisk flot ud. Nu står vi simpelthen ude for Nøvlingskov Efterskole, som jeg har lige her om bag ved mig. Og ja, spændende efterskole eller noget, et eller andet. Så render man nu med i en skov, og herover her har vi altså en efterskole. Der bliver godt nok spillet op for musikken. Så er det bare lige stille sådan en mountainbike bane op med herude i naturen. Der har vi simpelthen jernbanen her. Nu går vi så tilbage til et sted, hvor vi var før. Vi kunne så ikke finde den kasse, men vi har fundet den gamle til gengæld. Bum, den er lige der. Vi fandt den. Lige der. Der er den sgu. Super godt klaret. Her om bag ved mig her har vi Hornsyl Købmandsgård. Stor og flot. Ah, flot. Det er noget flot noget. Den er flot. Ja, nu er vi hjemme igen, så jeg vil egentlig bare afslutte vloggen og sige tusind tak, fordi I så med. Så husk at subscribe, og ses igen, når der kommer en video ud. Formentlig bliver det på onsdag.